flotte plakater, piger. Vi har vist nogle fremragende kandidater til formandsposten i år. Ja, nu du siger det. V og jeg vil ikke stille op mod hinanden. Vi vil ikke ende som Frankenstein og Dra. Tilfældigt eksempel. Ja, hør her. Jeg synes, det er godt, at I begge to stiller op. Virkelig? Ja, helt sikkert. Hele ideen med vores elevråd er at støtte sine venner. Ja, og jeg tror, at Polly vil blive en god formand. Og jeg ved, at V vil være fantastisk. Og så er det på plads. Held og lykke, piger. Lige meget hvad, vil vi altid være venner. Det var også det, Dracula sagde. Der lugter nervøsitet og sure sokker derinde. Vi to vil altid være venner. Du er lige en kandidat for mig. Og uanset hvad der nu hænder, så er vi venner, du og jeg. Jeg er med dig, jeg er med dig. Vampirin er jeg altid med dig. Du kan spørge lige, hvem du lyster. Vi er så forskellige, du og jeg. Men vi er så tætte som to søstre. Intet valg kan tage dig fra mig. Jeg er med dig. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.